Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. Jeg har streamet rigtig meget herindefra, og der er sket en masse fremskridt. Jeg ved godt, at jeg ikke optager så tit, men det er fordi, jeg har mere lyst til at streame for tiden. Så jeg håber, at det er okay med jer. I kan se, at der er sket nogle ændringer her. Jeg havde en platform, der var herude over søen, hvor jeg på et tidspunkt troede, at jeg ville lave en farm. Men platformen, der var, fasongen var sådan lidt for irregulær. Jeg kunne ikke rigtig bruge den til noget. Så den platform har jeg taget ned. Så heroppe i luften, der havde jeg en creeper spawner. Og herovre, der var jeg begyndt på en squid farm, som jeg har prøvet forskellige udgaver af, som jeg ikke kunne få til at fungere. Jeg har faktisk prøvet at bygge en squid farm ude i min ørken, og den fungerer heller ikke, og jeg ved ikke, hvad der er galt. Så jeg skal finde ud af, hvordan jeg laver en squid farm et eller andet sted, så jeg kan få noget ink til, når jeg skal lave ting, der er sort. Men her, som I kan se hullet her, cirka dernede til, hvordan der er kant der, det var der, hvor squid farmen var herinde før. Jeg havde noget redstone ovenpå og sådan noget. Det har alt sammen taget ned. Og selve, farmen deroppe. Og hernede er jeg så begyndt på en ny creeper farm. Jeg ser, at der er nogle monster hernede nu. Er der det? Jeg har prøvet at stikke hovedet herind for at se, om der var nogle monster. Så er der en hel masse creeper og et skelet, som skød creeperen. Og så bang, og så fik jeg det her hul her. Men hernede har jeg ved at lave en ny farm. Den er ikke færdig nu, som I kan se. Men jeg er bare lige gået i gang. Jeg har nogle, kom nu, nej, jeg kan ikke komme derop, det er rigtigt. Jeg har nogle plader her, som creeperen de skal spawn på. De her tæpper, de er her for at forhindre edderkopper. Åh, hej med dig. For at forhindre edderkopper, jeg spawner. Jeg ved ikke, om de duer, jeg har ikke testet det endnu. Fordi der spawner masser af monster hernede. Monster vil rigtig gerne spawn hernede, så når det er nat, så er det fyldt med monster meget hurtigt. Men jeg kan ikke se, om edderkopperne de kommer her fra de her platform, eller om de spawner oven på de her platform. Grunden til at flytte creeper farmen herned, det er der to grunde til. Jo længere nede i verden, jo tættere på bedrock, og I kan se, at vi er rigtig tæt på bedrock her. Jo tættere på bedrock du er i din verden, jo større sandsynlighed er der for, at et monster vil spawn. Og for det andet, så synes jeg, at den der kasse op i luften, den var ikke så køn, så den har jeg taget ned. Så hernede vil jeg lave nogle flere platforme, og vi har trapdoors heroppe, som I kan se, for at forhindre andre monster ind, creepers ad og kopper til at spawn. Så Det er ligesom status på den her farm nu. Nu er det ved at blive nat, så kan vi se, at vi kan se det spawner hernede. Så skal jeg lige ud herfra. Og en raket er ikke nok til at komme ud herfra længere. Hup. Så vi bruger lige en mere. Kan vi lige flyve over mod månen der. Ellers er der ikke sket andet her på min ø. Jeg har ikke været her ret meget. Jeg har været i gang med andre projekter. Så det skal vi også lige over og kigge på. Men først så vil jeg lige prøve at se, om der er noget, der rent faktisk spawner dernede. Det burde spawne i rå mængder. Lad os lige lande sådan. Okay, og så kan vi lige prøve at stikke næsen ud over kanten. Og hallo? Og der kom et skelet i hvert fald. Jeg ved ikke, om I kan se, at han været hen. Han går selv ud over kanten. Der kom en edderkop. Lad os lige se, om vi kan komme af med ham. Sådan, væk med dig. Ja, og der kom en edderkop. Men jeg kan se, de spawner dernede hurtigt. Og der er en jeg ved ikke, hvorfor løber han så hurtigt? Jeg ved ikke, hvad der sker der. Der kom nogle creepers. Ja, så I kan se, at monsterne, de vil rigtig gerne spawne hernede. Fordi det er stort set det eneste sted her i nærheden, de kan spawne. Det her område, det er i Ocean. Og det her også, det er Mushroom Island, så der er ikke noget, der kan spawne her. Så monsterne, de spawner hernede i rå mængder. Nej, nej, nej. Du kan godt blive dernede. Han er på vej op til mig. Så. Wee, fall damage. Yes. Så der skal jeg have gjort en eller anden måde, så creeperne de spawner på de her platforme, dem laver jeg nok nogle flere opad. Så går de ud over kanten, bliver skubbet ind af de vandkilder, der var her rundt, om jeg ved ikke, om I lader mærke til, der var vandkilder. Og så skal jeg modificere dem derinde på en eller anden måde, så jeg kan samle deres gunpowder op. Men det er et kommende projekt. Jeg tror lige, vi sover, og så skal vi prøve at flyve over til Guardian Farmen, så vi mødes lige derovre. Okay, nu er det blevet en dag. Lad os prøve at tage derned. Det kan godt være lidt farligt. Nej. Okay, så I kan se her på platformene, at det er stort set kun creepers, der har spawnet der. Lad os lige se, om vi kan få dem der væk. Er der nogen på vej her, og der er de ikke. Godt. Så den fungerer i hvert fald. I kan se, der er masser af creeper, og de kan godt komme op igen, ligesom ham her, han lige gjorde, ved at kravle op af vandet. Men det er kun fordi, de tracker mig. Når jeg ikke er hernede, så vil de ikke track mig. Og så vil de bare blive skubbet herhen, hvor vi også bliver skubbet hen. Nu I kan se, at jeg har vandstrømme her. Og så vil de inde i det rum, jeg har herhen ind til højre, som I så, der er blevet sprunget i luften tidligere. Så der er også en derovre. Kan vi ikke? Ja, det er ikke nemt at skyde, når man bobber op og ned i vandet. Ah, chok mig lige. Nej!
Åh, din bølle. Nu skal jeg til at reparere det her. Ej. Nå. Okay, men hernede når er der bare hul, og der er bedrock, og så er der de her ting, som jeg nu så skal have skaffet noget mere af, og jeg skal også have fikset det her. Jeg troede, han ville springe i luften i vandet, men det skete ikke. Lad os se. Ja, I kan se derinde. Jeg ved ikke, om I nåede at se det. Der er nogle af dem, der dør. Jeg tror, det er, fordi der er et skelet derinde, der skyder på dem, men nu springer det hele nok i luften lige om lidt, kunne jeg forestille mig. Fordi skelettet forsøger at skyde mig og rammer creeperne. Det kan være, at der er nogle plader derinde nu. Fedt. Kan I lige dø alle sammen? Og der er også en zombie, som også er sprunget. Sådan. Og dig. Og der. Længe leve min bue. Jeg har ikke mending på mit bue, fordi der er infinity på. Du kan ikke få begge dele på i 1.12. Okay. Ja, ja. Fair nok. Han droppede et jern. Fint. Men ja, det er i hvert fald sådan, det hele det skal fungere. Jeg skal have repareret det her nede på et tidspunkt. Jeg skal også op og have hentet det der. Ja. Så jeg vil bare lige vise jer, at der spawner altså masser af monster hernede. Hvorfor kan jeg ikke komme derop? Jeg kan selvfølgelig bare hoppe op her. Okay. Og nu ødelagde han også mit loft og sådan noget. Så ikke en bølle. Og et carpet. Hey. Så er vi på vej over til Guardian-farmen her. Og den har jeg også arbejdet noget mere på. Jeg skal lige prøve at starte med at slukke den. For det tager lidt tid for vandet at forsvinde. Og så hernede. Lad os prøve at se, om jeg kan finde mine ting. Det er herovre. Hernede har jeg lavet sådan, så de der guardians, de bliver slået ihjel. Så jeg skal lige prøve at tage nogle spande med. Og så vil jeg se, om jeg ikke kan vise jer, hvad det er, jeg har gjort. Og det der vand der, det skal lige se at komme ned. Men jeg har simpelthen... Så lige tage de her to væk. Sådan, så kommer vandet ud. Det gør ikke noget. Nu skal vi prøve at ikke falde derind, fordi det er ikke sikker på, at vi overlever nemlig. Okay. Så vand det er væk lige om lidt. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har skiltet hele vejen rundt, som I så, vi lavede sidste gang. Og det vil sige, at vandet det bliver i den her niveau. Så falder jeg Guardians herhen og bliver skyllet herned. Og her har jeg så et lava blade, der går ud fra i det hjørne og det hjørne hen i midten. Så I kan se, så Guardians de falder ned her, bliver skubbet ned, og så falder de igennem det her lava blade. Nedenunder det her lava blade er der et mere, så der er to gap mellemrum. Så ligesom der er en der. Nå, okay. Den blok og den blok vil der være luft. Og så lava, eller skilte her, og så lava herop. Og dem har jeg tre af, tre lava blades, hvad kalder dem, hvad jeg ved. Så de falder ned igennem tre af de her, det vil sige, de kommer til at brænde. Og når de så falder igennem det sidste lava blade, så falder de det sidste stykke ned. Jeg lukker lige her igen. Bop, bop. Og så kan vi prøve at tænde for den, så I kan se, hvad jeg mener. Så tænder vi lige for den, og whoop. Whoop. Og så har jeg nemlig gravet et hul herovre, hvor jeg kan komme ned og spise en bøf. Fordi bøffer skal der til. Bøf. Herovre er de her lava blades inde bag ved det her, og det går hele vejen herned. Og det kan være faktisk, hvis vi går ind her, så kan I se det sidste lava blade der. Eller det er sådan lava område firkant. Men der er tre af dem her ovenover hinanden, med tre blokkes mellemrum imellem. Så vi er rimelig langt nede i verden nu. Når de her de så kommer ned igennem, så de tager en masse lava damage. Og så hopper de rundt hernede og brænder, som I kan se. Lad os lige prøve at komme lidt væk. Og på et tidspunkt så dør de så af deres af at brænde. Ikke af deres fall damage, de tager også lidt fall damage. Og i kombination med at de har brændt meget og de har taget fall damage, så dør de derinde. Og så har jeg hoppet os over det hele. Vi lukker lige døren, som peger over i den her, og som peger over i den her kiste. Og så kan I se, så får jeg de her items, Prismarine Shard. Al min fisk bliver kogt, fordi at de brænder, når de dør. Vi får Prismarine Crystals, en lille smule Inksax, men de dør, når de falder igennem det der lava, så dem får vi ikke så mange af. Men det står simpelthen bare tigger ind, så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan bare gå herover, og så kan jeg stå AFK her. Og så kan jeg få en masse af de her items her. Så den er mere eller mindre færdig. Den er i hvert fald kommet til et punkt, hvor... Guardiansene, de nu bliver slået ihjel, og jeg skal ikke gøre mere. Jeg skal så have lavet noget opsamling dernede, og noget sortering af de der items. Jeg tror også, at jeg for kan finde ud af at lave en item elevator, altså en elevator, der tager de der ting op, der bliver droppet, og så sorterer dem herop et eller andet sted. Så kan vi måske lave et storage system heroppe på væggen. Men det må vi lige komme til på et tidspunkt. Men det er sådan, det der sker. De spawner herinde i vandet, det er som ham her lige har gjort. Så futter de ned, falder ned, ligesom ham derovre, og bliver skubbet hen. Og så falder de ned igennem de der tre lava blades, og så ender på de hoppers dernede, hvor de så dør. Så det er så langt, som Guardian Farmen er kommet. Den er funktionel nu, og jeg plejer
Når jeg først har fået lavet noget funktionelt, så plejer jeg ikke at bruge ret meget mere tid på det. Så bruger jeg den bare til at hente items, når jeg skal bruge nogle af de ting, der bliver genereret herovre. Det kan også godt være, at vi på et tidspunkt skal gøre det her område pænere. I stedet for at vi bare har sådan en kasse af sand her rundt om, så finde på noget andet. Hvis I har nogle idéer, nogle screenshots, så kom endelig med det. Det vil jeg gerne høre fra jer. Men det er status på Guardian Farmen. Så tror jeg lige, vi skal over til et andet sted, så vi lige flytter tilbage til min ø, og så kan vi flytte over sammen. Hjælp! Det er for apocalypse! Hjælp! Kan I huske alle mine får herovre ved min ø, hvor jeg er over nu? Jeg har fået breedet dem, og så har jeg breedet dem noget mere. Så der vil jeg være en del af dem, og det er rigtig fedt. Ulempen ved det her, det er dog, at den der farm der, hvor der spawner mushroom køer, den er gået helt i stå. Fordi der kan kun være så mange venlige mobs i verden, og der kan kun være så mange hostile mobs i verden. Og med alle de får, der er her, jeg ved ikke, der er en 200-300 herinde efterhånden, så tager den alle mobcappen på, hvor mange af de venlige dyr, der kan være i verden. Det er optaget her, så der spawner overhovedet ingen mushroomkøer herinde længere. Så den her nede, den er... Okay, der er stadigvæk lidt, jeg lige kan tømme. Men der er ikke kommet noget herinde i meget lang tid. Så jeg tror, jeg skal have gjort et eller andet. Måske flytte dem der til et andet sted, hvor jeg laver en forfarm eller et eller andet. Men jeg skal også have skaffet nogle af de andre dyr. Nu har jeg også fået... jeg har fået tjek på hønsene, det ved jeg ikke, om jeg har vist jer. Det kan jeg da lige gøre. Hernede ved siden af min fiskefarm. Lige herovre. Der har jeg simpelthen fået nogle høns til at stå, og de står oven på nogle hoppers. Og de hoppers, de er alle sammen blevet fyldt med æg efterhånden. Fordi jeg putter dem ikke noget sted hen. Men det gør ikke noget. Resten af de æg, jeg bruger, de despawner bare, så det er ikke noget problem. Jeg har tjekket på hønsen nu, og vi har tjekket på fårene. Mushrooms kommer tilbage, hvis jeg slår alle fårene ihjel. Og almindelige køer kan jeg få ved at bruge en shear. Altså sådan en klippesaks. Hvis du bruger den på en mushroom, så bliver den til en almindelig ko. Og grise skal jeg ikke bruge til noget. Så jeg er ved at have rimelig styr på de der ting. Jeg har også været i end og hente nogle ekstra elytras her. Det er rigtig godt. Og som jeg viste sidste gang, så får vi en masse af de her ting her. Så det er rigtig fedt. Jeg skal egentlig også lige ned og have repareret de her to, kan jeg se. Jeps, og jeg skal sætte det her mad til at koge. Og så skal vi flyve over til det nye område, jeg er begyndt at arbejde på. Så jeg vil lige rydde op i min inventory, sove, og så ses vi derovre. Og som I kan se her også, så fungerer jernfarmen stadig glimrende. Så et nyt område, jeg er begyndt at arbejde på, det er over ved min heksehytte. Og når vi er her på min ø, så hvis man flyver direkte nordpå, I kan se heroppe, der står facing, der står north. Så hvis jeg flyver direkte nordpå, der er faktisk ikke ret langt, så er der en heksehytte heroppe. Så hvis vi lige prøver at flyve op til den, så har jeg fået markeret området rundt om heksehytten. Den måde, en heksehytte bliver mest effektiv på, det er, at du i minimum 128 blok i alle retninger fra, hvor heksene skal spawne, hvor du vil opholde dig, når de spawner, der fjerner du alt land. Det vil sige, du laver sørger for, at det bliver hav. Og den her heksehytte, den var helt ude ved vandkanten, som I kan se det her. Jeg har så taget heksehytten ned og lavet nogle spawn-platform derinde. Så har jeg målt ud. Det her, det er så 130 eller 136, jeg kan ikke huske, 140. Blokke i hver retning væk, og så har jeg så lavet de her firkanter, som jeg også har gjort før. For at markere, hvorhenne der ikke må være noget land. Og det er simpelthen for at forhindre monster i at spawne. Så er der nogen, der sidder og siger, du kan da bare sætte fakler over det hele. Det er sådan set rigtigt nok, men slimes kan jeg spawne i farme. Det her, det er en ghost block. Ikke med dig. Men slimes, de kan jeg spawne i swamps, også, og de ignorerer lysniveauet. Så den eneste måde at forhindre, at andre monster de spawner på, i det her område, det er simpelthen ved at lave det hele til vand, eller ved at half-slap alting, og det gider jeg ikke. Herovre kan I se, der hvor landjorden den går sådan helt op til lige under vandet, der har været landmasser før. Så det område herovre, det var hav, der var en lille ø der. Alt det der er her, det har jeg gravet væk. Og det meste af det herovre har jeg også fået gravet væk. Vi ser, vi mangler en lille smule. Jeg har brugt et beacon her, jeg har flyttet lidt rundt på. Og når du har et beacon, og du har gode tools, så tager det altså ikke lang tid at fjerne det her. Og det her, det er så det, jeg bruger mine streams på. Så løber jeg rundt og gør det her, og snakker med folk. Vi hygger os og hører noget musik, og det er bare smadret hyggeligt. Så hvis I ikke ser min stream, så synes jeg bestemt, I skal overveje at kigge ind en dag. Jeg prøver at streame hver dag, hvis muligt. Hvis jeg har tid og energi til det. Så det skal I selvfølgelig være super velkommen til at komme ind og kigge på. Og det er også bare her på YouTube, den samme kanal, som I sidder og kigger på lige nu. Så med de her gode tools, og med det der beacon, der giver mig haste 2,
Og så fordi jeg har efficiency 5 på min hakke, så kan jeg instant mine blokke. Og bare du har efficiency 4 på en diamantskovl, så kan du instant mine græs og jord og sådan noget. Og der behøver du ikke noget beacon. Men på den her måde, der tager det ikke lang tid at ræse rundt og fjerne alt det landjord, der er her i nærheden. Hov, hov. Der er en hule dernede. Okay, det er godt at finde hulerne, fordi de skal lyses op nedenunder, for at det hele det bliver mere effektivt. Shoot, hvad har vi hernede? Er det en stor hule, eller hvad? Det er måske slet ikke en hule. Det er bare sådan en lille hul i jorden. Jamen, det er da glimrende. Så fylder vi da bare det op. Okay, jeg fylder lige det her op. Og så kan vi gå op og kigge på, hvad planerne for den der heksefarm det er. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi når i dag, fordi der er allerede gået lang tid. Og selvom de her videoer her, de måske ikke er så lange, så er der mange teams arbejde bagved hver eneste video. Fordi jeg selvfølgelig, jeg streamer rigtig meget herindefra, men jeg arbejder også herinde, når jeg ikke hverken streamer eller optager. Så I kan se, der er sket rigtig mange ting siden sidst. Der er nogen, der siger, at du skulle optage noget mere i stedet for at streame så meget. Men jeg er sådan lidt en humørspiller. Jeg gør det, jeg har mest lyst til. Hvis jeg har mest lyst til at streame, så streamer jeg. Hvis jeg har mest lyst til at optage, så gør jeg det. Der er også nogen, der har spurgt, hvor bliver de moddede Minecraft-videoer af? Og jeg har spillet modded Minecraft i et år nu, eller sådan noget i træk. Og hvor jeg ikke spillede så meget vanilla. Så nu er jeg sådan lige i en pause, hvor jeg ikke har lyst til moddet. Jeg har sådan lige fået nok af det, hvis I kender det. Så det holder lige en pause fra. Der er også nogen, der spørger, hvad bliver der Slice Crow? Og Cycro og jeg skal også nok finde på noget. Vi har snakket om, at vi skal forsøge at finde måske et map, eller måske et helt andet spil end Minecraft. Det ved vi ikke helt endnu. Men Cycro er en travl mand, og jeg har også nogle gange ikke tid. Så vi skal finde ud af, hvad vi skal gøre. Så skal vi i gang med at optage det. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. Jeg vil ikke love noget, fordi hvis vi så ikke holder det, så har jeg brugt et løfte, og det kan jeg ikke lide at gøre. Så vi må se, hvornår det bliver. Lad os bare komme væk herfra. Jeg skal også ned og reparere min skovl, kan jeg se. Okay, lad os bare komme væk herfra. Hup. Så flyver vi herover i midten, hvor heksehytten var. Heksehytten, den var lige her. Jeg kan lige prøve at vise jer. I kan se her nedenunder vandet, hvis det stadigvæk er muligt at se. Der er de her søjler her, de her stolper, som heksehytten stod på. Dem har jeg lavet stå, så jeg kan se, hvor heksehytten den var. Og heksehytter, de fungerer på den måde, at ligesom i et Nether Fortress, der kan der spawne blazes inden for et Nether Fortress og Wither Skeleton Skulls, og de kan ikke spawne uden for det område. Det samme med heksene her, nu kan de jo spawne nu og der rundt omkring i verden og i huler og sådan noget. Men inden for den her kasse her, hvor der var en heksehytte, der kan der kun spawne hekse. Så hvis vi går herind i det her område og trykker på F3, så kan I se heroppe, at den hedder Swampland. Og hvis du har en swampland biome, og der var en heksehytte, så inden for det område, hvor heksehytten var, der var der kun spawn hekse. Så hvis jeg fjerner dem her, sådan, og vi kan lige gøre det hernede også, så vil I se, at den bliver rigtig effektiv meget hurtigt. Jeg skal så finde ud af, hvilken design jeg ønsker at bruge. Her er taget for øvrigt. Her har jeg markeret, hvor heksehytten er. Heksehytten den er 9x7, så 9 på den led og 7 på den led. Og så går du fra det yderste kant i hver hjørne, så går du 15 blokke ud den vej, og 15 blokke ud den vej, og det er så half slabs, og det har jeg gjort hele vejen rundt. Så går man herover, 15 blokke ud til det her hjørne, 15 blokke ud, og så forbinder du bare alle kanterne og fylder det hele ud. Og det gør du for at sørge for, at lysniveauet nede i heksefarmen, det bliver 0, altså at der kan spawne så meget som muligt. Så hvis vi går herind nu og kigger, og jeg trykker på F3, så kan I se herover på light, der står nu, der er 2 lysniveau på min blok, jeg står på. Og der kommer ikke noget lys op fra himlen. Og der er stadigvæk lidt lys herude på den yderste blok. Og det er fordi, at jeg skal herop. Hvis jeg kan det, yes. Det er fordi, vi ikke har fjernet dem her endnu. Så hvis vi prøver at holde øje med lysniveauet nu. Nu står der 12. Og der står blok. Det betyder, at den blok, jeg står på. Lad os sige, det er den her. Der kan jeg se, at nu står der 13. Så lysniveauet på den her blok, det er 13. 12. 11, 10 og så videre. Jo længere væk du kommer fra en lyskilde, jo mindre det bliver lysniveauet. Og hvis lysniveauet det er 7 eller mindre, så kan der spawne mobs. De fleste mobs. Der er nogle mobs, der har nogle andre algoritmer. For eksempel Blazes og Silverfish. Der skal lysniveauet være 12 eller mindre. Nej, der skal lysniveauet være... Ja, hvis det er helt op til 12, kan de spawne. Hvor almindelige mobs skal det være 7. Så hvis I fjerner den her, så bliver der 0. I kan se, at det bliver også helt mørkt herinde. Og hvis jeg så flyver væk,
Det gør jeg af to grunde. For det første, for at komme langt nok væk fra farmen, til at jeg er mere end de 24 blokke væk, man skal være fra et monster, før det vil spawne. Men også for, at alle de monster, der har spawnet, mens jeg løb rundt over i området, nede i hulerne nedenunder, at de også despawner. Nu spawner de så herovre i stedet for, og så skynder jeg mig tilbage. Og forhåbentlig vil vi så kunne se, det kan være, vi kan se det på vej derovre allerede. Upp, lad os lande her. Forhåbentlig vil vi så kunne se, at monsteren, de vil selvfølgelig spawne hernede. Hvis jeg kigger ned, så kan jeg se entities. Jeg kan se to entities ud af 56 i verden. Hvis jeg smider et item her, så vil der komme flere entities i verden. Nu samler jeg dem op. Så. Men entities, det kan være monster eller items. Lad os lige samle dem derop. Og når jeg kigger herover, så er der 5. Kan jeg vide, hvad det kan? Er der nogen deroppe allerede? Lad os prøve at se. Jeg skal lige herop. Og så gå herover. Så jeg kan have en platform her, hvor jeg kan stå og kigge. Det kan godt være, at jeg skal være lidt længere væk. Men de her tre platforme, en over vandniveauet, og så to blokke op og et platform mere, og to blokke op og en platform mere, det er her heksene, de kan spawne. Det kan godt være, at jeg skal prøve at flyve lidt mere rundt, så vi kan se, om vi kan tvinge dem til at spawne. Det er jo altid spændende. Jeg elsker at lege med mobfarme og bygge dem og finde ud af, hvordan de fungerer og alt sådan noget. Det kan jeg rigtig goddt lide. Det er noget af det, jeg holder allermest af i Minecraft. Det er at rode med alle de her monster og sådan noget. Så vi er i hvert fald mere end 24 blokke væk her. Den platform, jeg har lavet lige der, der sådan stikker lidt ud, den er nøjagtigt 24 blokke væk fra den yderste blok deroppe på heksefarmen. Og det er ligesom der, jeg kan stå for at teste. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke lige har tænkt sig at spawne. Jeg tror lige, jeg giver det et stykke tid her, hvor jeg render rundt, og så kommer jeg tilbage, hvis jeg kan få nogle af dem til at spawne. Der er måske nogen af jer, der spørger, hvorfor har du så mange kasser lige her? Og det er fordi, når du fjerner alt det her land her, så får du en masse items. Og det er en anden grund til at gøre det her, sådan nogle store projekter. Det er, når du graver sådan et kæmpe stort område her ud, så får du en masse ressourcer. Så hvis jeg prøver at kigge her, alle de træer, jeg har fældet, alle de lille patch, jeg samler op, jeg aldrig har haft så mange lille patch før, nogle vines har jeg klippet ned, men ellers så er der alle mulige, der er noget mere træ her, for det skal slet ikke være herinde. Alex, det skal være oppe i den der. Sådan. Forskellige ting her. Her har vi noget sand. Jord. Mere sand. Jord. Jord og græs. Jord og græs. Jord og græs. Og her har jeg plads til noget ekstra. Og det her jo, det er smooth stone. Så det er simpelthen, det er alle de ting, jeg får, når jeg graver det her område ud. Hvis jeg nu prøver at flyve rigtig højt op i luften. I kan se min y-koordinat her. 240 blokke op nu. Okay. Så er alting i hvert fald despawnet nede i hulerne. Og så se, om vi kan få noget til at spawne, hvis nu lander her. Jo, se, så kan I. Jeg ved ikke, om I nåede at se det. Men nu er der i hvert fald nogle hekse deroppe. Og jeg har testet det, de kan spawne på alle tre platforme. Det vil sige, at jeg har bygget platformene rigtigt. Så der skal jeg have bygget en heksefarm. Hvis I har nogle rigtig gode heksefarm-design, så må I endelig lige sige til. Det er ikke sikkert, at I kan poste et link i en beskrivelse eller i en kommentar. Men det man så kan gøre, det er, at man kan, når du kigger på en YouTube-video, så lige nedenunder videoen, der står titlen på videoen. Hvis du kopierer den og sætter ind i en beskrivelse, så kan jeg nemlig søge på lige nøjagtigt, hvad den hedder, og så kan jeg finde det meget nemt. Så. Men jeg vil bare lige vise alle de her fremskridt. Jeg tror faktisk, jeg vil stoppe for nu. For selvom vi ikke har bygget noget, så er der stadigvæk sket rigtig meget herinde, som I kan se. Og som sagt, så har jeg mest lyst til at streame for tiden. Så det håber jeg, I er okay med. Hej med dig. Lad os lige se, om vi kan komme af med hende og hende der. Hvis man bliver ved med at angribe en heks, så healer de bare. Så gør de ikke noget som helst andet end at heal. Så jeg tror, at det var det for i dag. Hvis I har nogle forslag til, hvad vi skal lave herinde, eller hvordan I synes, jeg skulle gøre tingene, så må I endelig sige til. Åh nej, hvor røg den hen? Jeg ved ikke, hvor den er. Nej, den røg ned på bunden af havet. Næs! Hvor er hen, jeg er her nu. Nu skal vi lige lade være med at dø her. Så må I endelig sige til. Der er nogen, der ikke kan lide at se streams. Der er nogen, der ikke kan lide at se videoer. Det er svært at gøre alle tilfreds, så jeg arbejder mest på at gøre mig selv tilfreds på den måde, jeg laver tingene på. Så. Men det er i hvert fald fremskridtet på heksefarmen. Jeg skal have fjernet det sidste derovre, og så skal jeg have bygget selve heksefarmen. Der er nogen, der spurgte mig på streamen, hvorfor bygger du ikke heksefarmen først? Så den kan være aktiv, mens du gør alle de her andre ting. Og det kunne jeg også godt have gjort, men jeg vidste ikke helt, og jeg ved stadigvæk ikke helt, hvilket design jeg vil bruge. Og det andet her, det er sådan noget hyggejob, det kan jeg rigtig godt lide at arbejde med. Men
kom endelig med nogle kommentarer, hvis I har noget, I gerne vil sige. I har noget positivt, negativt feedback. Hvis I har nogle forslag til ting, vi skal lave i verden, så kom endelig med det. Jeg vil meget gerne høre fra jer. Jeg elsker at læse jeres kommentarer. Og selvom jeg ikke svarer på dem alle sammen, så læser jeg dem alle sammen. Det lover jeg. Alle kommentarer på min video læser jeg. Så jeg vil smutte for i dag. Tusind mange tak, fordi du kiggede med. Kan du passe rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.